så skal den ikke lide mere. Dyrlægehuset ligger i Holte nord for København og er en dyrlægepraksis, en døgnåben skadestue, en kattepension og klinik for alternativ dyrebehandling. Vi er 3 dyrlæger tilknyttet og en sygeplejerske. Vi har en hundeadfærdsspecialist og en hundemassør knyttet til klinikken også, som kommer og behandler patienterne her, når vi har brug for det. Hvis man rører nogle steder, hvor det gør ondt, bliver han sur? Han bliver aldrig sur. Han bliver bare sådan lidt, at vi ynkelig, ikke? Ørerne de falder ned. Ej, hvor er du dygtig, hva'? Jeg tror, du har prøvet at få klippet negle før. Hej, Annie. Hej, Paulette. Kom indenfor. Tak. Hej, Bossen. Dagens første klient er Annie, der kommer med sin gravhund Bossen, der er en kønsmoden hundhund. Kan du op på bordet? Kan se her. Det er godt, Tika. Nå, Annie. Vi håber jo, at Bossen er gravid. Det gør vi. Og hvor mange gange er det, du har forsøgt nu? Nu har jeg prøvet. Er det 4. gang, vi forsøger nu? Hun er blevet insemineret. Hun er blevet insemineret. Og det er nu 4 uger siden. Ja, det er så i dag så skal vi scanne hende for at se, om der er nogle valpe. Ja. Jeg er glad for min hund. Hun har et godt temperament, og ja. Jeg vil gerne have en hund mere selv, så jeg vil mindst beholde en valp. Håber på en 6-7 stykker. Altså, jeg kan godt tage fejl med antallet, kan man så sige. Ja, okay. Det kan være lidt svært. Ja. Og så nu kan vi lige prøve at se, hvordan det i virkeligheden ser ud herinde. Men ellers så plejer vi at lave et minimumsbud. Ja. Sådan, så man ikke står der og venter på, at der skal komme 8, og så kommer der kun 6. Ja, er altså blevet større end du må sige, hvad du vil. Det er jo Ja, det er godt på det. Desværre så ser det ikke ud som om, at der har været helt i sprøjten her. Så snød du også godt. Ja. Ja. Jeg er lidt ked af det lige nu. Jeg havde jo håbet på, at der var en 6-7 stykker. Jeg er villig til at ofre omkring 3.000 kroner igen. Børn fra fritidshjemmet Valmuen er kommet med deres høne Kluk. Den var uheldig at rage uklar med en anden høne og er kommet til skade med sit ene øje. Den er blevet hakket i øjet, den her høne, af de andre høns. Så den har fået en betændelse i øjet og rundt omkring øjet, så den skal både have nogle øjendråber og noget penicillin. Og hun er ikke så glad for at være med til det her, så det er ikke så nemt at få lov, det kan jeg også godt forstå. Så. Vi er klar for i dag. Kluk må blive i dyrlægehuset endnu et døgn, før den er klar til at komme hjem til børnene i Valmuen. Jason har store ledsmerter i benene og er sat på en streng diæt for at gøre ham lettere. Hej, Jason! Skal vi veje ham lige? Skal vi lige se, hvad han vejer? Kom, Jason. Kom. 34. Ja, det var flot. Det er så flot. Så får du en fisk. Så beholder jeg ham lige og giver ham akupunktur, og du kører ned og handler, og du kommer bare, når du er klar. Hej, hej. Jason får akupunktur, der kan bruges som effektiv smertebehandling. Han har prøvet det før, så behandlingen går stille og roligt. Den her kan han nogle gange godt mærke en lille smule. Han får akupunktur ved hjælp af nåle, og det gør han, fordi han har meget dårlige bagben. Så har han fået lagt små guldstykker ind på akupunkturpunkterne, så han hele tiden får noget smertebehandling. Og grunden til, at han har fået det, det er, fordi han har haft så forfærdeligt ondt i sine albuer, og selv den mest stærke smertestillende medicin kunne ikke tage hans smerter. Hjemme hos Anne i Birkerød har katten Fru Vedum været væk. Den skulle have været til dyrlæge her til morgen for at blive steriliseret, men måske havde den det på fornemmelsen, for den er først netop vendt hjem efter en lang nattetur i det fri. Men dyrlægebesøget slipper den ikke for. Ja, det er Anne. Jeg ringer angående Fru Vedum. Hun skulle have været nede hos jer i dag, og hun er dukket op nu. Det er fint. Okay, hej. På en eller anden måde, så starter hun af her i nat, ud igennem kattelemmen. Og hvordan det har kunne lade sig gøre, det ved jeg ikke. Vi havde faktisk opgivet det lidt, og måtte ringe til dyrlægen og sige, at vi ikke kunne komme. Men så kom hun hjem lige pludselig, selvom vi har været ude og lede efter en flere timer. Men så kom hun helt af sig selv.
glæder mig til, at jeg skal sige Freedom igen. Ja, men skal du igen. Mor henter dig over for klubben, er det? Godt nok. Ja. Vi ses i eftermiddag. Ja, godt. Hej. Hej, hej. Fru Vedum bliver nu gjort klar til operation. Vi laver et sundhedstjek på katten først, inden vi bedøver den, for at se, om den er i stand til at tåle narkose. Jeg har ikke oplevet 7-9-13, at en patient ikke har tålt narkosen siden 94. Men det var væmmeligt, det var det. Og skulle ringe og sige, at den ikke havde kunnet tåle. Efter en vellykket operation kan Marianne nu sy fru Vedum sammen, og katten er snart klar til at vågne op igen, så hun kan komme hjem. Når der er rigtig travlt her, så gælder det om at bevare overblikket, og så prøver vi alle sammen at løse opgaverne hele tiden tilfredsstillende, og alle rummene i klinikken er i gang. Og hver har sin opgave, og det er ligesom den måde, vi klarer det på. Kommer der så noget helt akut, f.eks. en overkørt hund midt i en morgenkonsultation, hvor vi måske har 10 patienter booket ind, så ringer vi rundt og prøver at få skubbet nogle af patienterne, hvis det ikke er akut, og så tager vi selvfølgelig den patient lige med det samme, når den kommer. Og det plejer at lykkes, at folk er utrolig søde, for de ved jo godt, næste gang er det måske deres hund, der har brug for at komme til med det samme. Karolines kat er blevet kørt over. Hun bringer den straks til klinikken og håber, dyrlægen Marianne kan redde den. Ja, jeg er meget bekymret, men hun sagde, at den ikke nødvendigvis behøver at blive aflivet, så det er jeg meget glad for. Sjovt. Ja. Så ja, når jeg bevæger hofteledet, den bliver rigtig vred, altså. Det kan være hårdt, når der kommer børn ned med deres kæledyr, som skal aflives. Det synes jeg er hårdt. At se, de er kede af det. Og så er det også hårdt, når unge dyr skal aflives på grund af sygdom. Nå, dagens næste patient, den er lidt usædvanlig, fordi det er en lille erenunge, som er faldet ud af sin rede. Og den har skadet sig i ryggen. Vi ved ikke helt, om den har brækket ryggen, men vi tager et røntgenbillede. Den har overnattet hos os i nat for at komme over det værste chok. Her har vi den. Og det er en lille dreng. Det kan man se. Hernede, der har han sådan en lille dibdut. Skal bare lige, hvis du lige holder den. Skal ikke bare i ledningen, vel? Og så skal den ligge på siden, Marianne. Jeg tror ikke, du skal tage handske på, så du står her, Marianne. Jeg tror, Stine, hvis du... Au. Ikke lyde. Au! Det lyder lidt, den her æren. Ja, den fik også rimelig godt. Spørgsmålet er, om vi skal give noget beroligende. Skal du sørge for at få en maske frem, Stine? Den maske, du brugte sidste gang, vil jeg godt have, at vi bruger igen. Og Stine, du står her for enden. Godt. Så er vi klar. Taget. Ja, man kan se på røntgenbilledet her, at det her lille æren, det har brækket bækkenet flere steder. Og den ene hoften, den er hoppet helt ud af hofteskålen. Og det, at den har brækket bækkenet, hvor den har, det betyder, at den har noget nervelammelse i bagbenene. Men jeg tror ikke, den vil kunne komme sig over det her, for det er meget vigtigt, at dens bækken fungerer, som den skal, når den skal løbe op og ned ad træerne. Så jeg tror, jeg bedøver den igen, og så giver jeg den en overdosis af bedøvelsesmedicin, så den bare falder i søvn. Så skal den ikke lide mere.